Det er der blevet sen fredag aften, og derfor er, det er der blevet tid til en udgave af Halvrummet, som er 3.dk og Brøndby Lyds ugenlige analytiske program med dig, Kasper Pedersbæk i øh, hovedrollen, for det er dig. Der skal gøres klogere på de tak, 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 tak til <Six> <tæt guliller> så i bruntvis i øjeblikket. Velkommen til. Tak skal du have. Kan du sige det mere? Jeg kan sige, uh, det er fredag aften. Tak, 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 det er næsten, ja. ja, det er næsten blevet en uh, vane at vi skal have en en sen date. Det er det, ja. Fordi vi har ikke noget liv, så øh, vi bruger vores fredag aften på, øh, på det her. Men det er jo øh, det er også fint, øh, fordi vi har jo nogle øh, gode partnere på det her program. Den ene partner, det er øh, formatbiograf, og øh, det er jo øh, en biograf, der ligger i op. Sjov nok. Og... Øh, her kan man udover at se øh, Brøndbys udebanekampe, og ellers se, hvad der kommer af nye film. Æ, så synes jeg også lige, at man skal gå ind og købe billetter til, på fredag om en uge, Kasper, for der skal vi finde et andet optaget tidspunkt, fordi der er jeg der er jeg i barn, i fredagsbarn. Uh. Æ, fordi vi, øh, vi viser vores øh, U17-dokumentar ude i biografen, og så det med øl og mad og øh, en bus ind til byen bagefter, og på sådan en øh, pool snukker bar så øh, der synes jeg, at man skal købe billetter til. Så kan man gå i fredagsbaren sammen med øh, med mig og nogle af de andre. Det er også i format biograf, så det kan man finde ind på deres øh, hjemmeside. Og så har vi jo øh, 3.0k's vinder. Det er også vores partner på øh, de her program. Og faktisk al analyse, du laver, Kasper, er sponsoreret af øh, de folk, der, øh, der støtter os. Så tak til dem. Tak til dem og alle dem, der lytter med og gider at bruge tid på både at se eller at høre, øh, hvad det er, vi to laver her sen fra en aften. 100%. Og det gør en kæmpe forskel at være med i 3.dk's venner. Man kan støtte med et månedligt beløb eller et årligt beløb, og det er bare at hoppe ind på 3.k, og melde sig til. Der ligger sådan en gul bjælke nede i bunden, hvor man kan hoppe direkte ind, og ellers så ligger der også i, i show notes på den her udsendelse. Men Kasper, lad os, lad os gå til det. Vi, vi kommer jo endelig tilbage på, på sejrsbordet i øh, søndag med en 1-0 sejr over AGF. Det var ikke kønt, men tre point er tre point. Hvis vi lige skal samle op på den kamp, og nu hvor vi har fået den lidt på afstand måske, kan vi, er vi lidt mindre i vores følelsesvold nu. Hvad, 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 hvad kan vi tage med os fra den, fra den kamp? Jamen, øh, vi kan tage med os, at øh, nu har vi prøvet at spille mod et, et hold, som, øh, som overfalder øh, den centrale del af banen. Og så kan vi tage med, at der er kommet tre point på kontoen. Og så kan vi uh, tage en række præstationer, enkeltmandspræstationer med, uh, og det er det, jeg hæfter mest af alt ved, fordi jeg, uh, og det kan lyde lidt paradoxalt, men jeg gik faktisk uh, hjem fra den kamp uh, og var lidt skuffet. Ja, du er ikke den eneste, Kasper, tror jeg. Det, var en, en kamp, som har fået sådan en relativt hård medfart uh, i, uh, i fanmiljøet og i diverse fodboldpodcasts uh, efter Øh, ja, med, med rette, øh, det som jeg mest af alt hæfter mig ved for kampen, øh, det var enkeltmands præstationer frem for holdpræstationer, for jeg synes simpelthen, det var for, øh, anden halvleg var gennemført ringe, øh, det var simpelthen bare dårligt. Hvor øh, første halvleg, det blev en kamp op ad bakke, øh, hvor øh, i modstanderen vi havde det op at vende i sidste uges halvrum, også AGF, altså det er jo ikke for sjovt, de har øh, ligegans, bedst defensiv og er ekstremt svær at skabe chancer mod, det viste sig så også mod Brøndby i søndags, og Brøndby producerede vel sådan, hvad skal vi kalde det, en gennemsnitlig superliga præstation mod AGF, og AGF præsterede sig til gengæld heller ikke noget af betydning mod Brøndby, og den kamp kunne lige så godt have stået 0-0 ved pausen, og så ville man ikke have rystet meget på hovedet over, hvis AGF havde taget de tre point efter anden halvleg. Hvad betyder det for Brøndby, at øh, Kevin Mensa er kommet tilbage? Du har skrevet Return of the Jedi. <laughs> ja, altså vi har jo talt om ja, den her øh, lidt køyøse ja. statistik med øh, med Mensa på holdet. Ja, jeg tænker, at øh, når man har svært ved at finde en eller anden form for øh, ja, rationel øh, begrundelse, øh, på den måde, hvor man siger, at det her, det kan man lige pege ud og sige, det her... Øh, især det her element, det er bare det vigtigste, så må det være den her, så må det være The Force, der er tilbage med, med, med mennesker på banen. Ja, jeg har ikke set så meget Star Wars, så det skal, jeg kan ikke, flere analogier, så er jeg ude. Så, så, er, du, så er du væk, <laughs> ja. så er du lige så ude, som Blas har været i, i de sidste kampe offensivt. Ja, det vil, jeg, det vil jeg sige, og nu, skal ja. han, nu, ser, nu ser det jo også ud til, han er ude på søndag, fordi at øh, Brøndby har i hvert fald sendt en nyhedsbrev ud, øh, hvor der står at øh, Blæs han kommer i familieloungen og skriver autografer kl. 14. Øh, så, så tror jeg ikke man er klar til at spille to timer senere. Det var jo tiden vis. Anyways, øh, lille, ja. ja, med med mens jeg heller mest alt til det var en kombination øh, af hvad skal vi sige, hvad det er han bidrager med. Det er klart, øh, stabiliteten defensivt var egentlig ganske fornuftig. Han har farten, øh, han kan trække ind i banen med højre han, han skælder sig egentlig fornuftigt af bolden, han kommer frem af banen de gange, han skal det. er ikke, det er ikke revolutionerende øh, offensivt, men han, han leverer ligesom, hvad skal vi sige, basis øh, den vej igennem os. Øh, der hvor jeg tror, at han, han i den her tilfælde og i det her scenarie, vi er inde i lige nu, jamen, det er, jo, det er jo noget lederskab, øh, som holdet øh, også har, har manglet, hvad vi også har været inde på, øh, som lidt blev bragt på banen sammen med, med Lauritsen også. Ja, kan vi lige få sat lidt ord på, øh, på Lauritsen også? Og, øh, hvad, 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 hvad forestiller du dig, det kan komme til at ændre for det her Brøndbyhold også på sigt? Jamen altså, helt igen, øh, umålbart, så er det øh, en leder, øh, som synes jeg, når man så på banen, øh, når man sad altså på, på stadion, jamen, så er det en leder, øh, han dirigerer. Han er, han er meget vokal. Det er ikke uh, leadership by showing. Det er leadership by doing. yelling. yelling. Det er virkelig en mand, der går forrest. Og han er han er nødvendigvis ikke den uh, det mest uh, finesse uh, afgørende spiller hvad være en god frem af banen. Men det er også derfor, jeg tror på, at det var derfor man man parrede ham med, med Frederik Winter, fordi man ville være sikker på, at have en, der jo uh, så i teorien uh, havde passningerne i i orden frem af banen. Øhm, han, var, han var en forårsag på dødboldene, han, jeg tror han vinder 6 ud af 8 øh, luftdueller øh, og, og, og har, har nogle dueller hvor man jamen, han, altså, han mosler sig jo bare, øh, han manhandler simpelthen bare sin modstander øh, fysisk væk øh, og det har Brøndby også manglet det synes jeg virkelig der mangler. det har virkelig været den største mangel øh, det var en, en Andreas Maxø Prime øh, som, som der var brug for, og det var en, en Andreas Maxø Prime som der blev äh, Lauritsen G og leveret i, øh, i søndags. Jeg går ud fra, at øh, både Mensa og Lauritsen, turde de spillere, du ligesom har på den liste over spillere, der sådan trender opad. Øhm, kan vi mere fremhæve spillere, som, som præsterer øh, øh, godt lige pt, og du må også gerne komme ind på dem, som præsterer måske mindre godt, eller har jo nedadgående formkurve? Altså ja, Lauritsen har vi som sagt været inde på. Øh, jeg synes Mensa alene, den årsag, at han, jeg synes at han kommer ind og er mere til stede end, end Blas. Han har flere aktioner frem af banen. Jamen, så er det jo oplagt at, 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 at trække en spiller frem som uh, øh, Sebo Han har offensiv dueller, han dueller, han har udfordret, han slår indlæg, han afslutter kroner jo så også med et, jeg vil ikke kalde det for et heldigt mål, men, men i hvert fald et mål, hvor han, han følger jo selv op, på, jeg tror faktisk, jeg ikke huske, om det er hans eget indlæg, han følger op på, æh, den bliver øh, hvor at han jo, hvad skal vi sige, han, det, er jo, det, er det, det Brøndby, de skal have. De skal have bakken op i feltet, og det er jo det, vi ikke har fået fra Blas i foråret, det er bakken op i feltet, og øh, følge op på, hvad der var komme i, i øvrigt også fra den modsatte side, når den modsatte bakke skulle angribe. Øh, så Sebulonsen er en anden. Øh, jeg synes, at de to inde centralt, Bell og Vas, de, de klædte hinanden bedre. Øh, de, altså Vas, han er, der må jeg bare sige, at Vas, han er, som jeg også sagde i sidste uge, så massivt afgørende for aflevering. Han er, altså han er lysår ikke lys svær, men lys over. Ja, den, den, kunne, den, kunne, du trods alt stadig gå med på. Æ, nej, men, men, han har det her, øh, det her laserblik for, for, det lange spil, også for at udvikle spillet. Æ, og det synes jeg virkelig kommer, og det kommer sådan set til sin ret, øh, uanset om man har et, en position som bak, øh, hvor han får lov at trække en bane eller som midtbane. det er jo klart, at som midtbane kan han få lov til at bevæge sig lidt længere frem, fordi han har Bell øh, som marker derinde. Æ, så ja, Vas også en på vej opad, der trender opad. Æ, Bell blev jeg glad for, jeg spillede 90 minutter, hvor han præsterede alle 90 minutter. Jeg, jeg smed jo en label på ham, som et ikke øh, godkendt, øh, eller ikke bestået transfer fra CV, som, og det var målt på øjeblikket, og det er jo fordi, jeg, som jeg også skrev, jeg savnede nogle, nogle helstøbte præstationer fra ham, og der synes jeg, at det var den første helstøbte præstation, hvor man siger, okay, han, han, han var god hele kampen igennem, og han var rolig på bolden i en kamp, hvor Brøndby i øvrigt fik ekstremt lidt tid på bolden. Mm. Øhm. Hvem har vi i, i modsatte ende uh, af Det er lidt hårdt at sige, fordi han er stadig med i, i det, der, der trods alt er uh, en del af det, men jeg synes ikke, og den er oplagt også at kalde, at Wallis uh, bliver brugt uh, til det, han er bedst til. Jeg synes, det er en synd og skam, at han, jeg ved godt, at nu har, jeg læst også, der var et, jeg tror, det var et tipsblad, man var ude at udtale, at jamen, han var glad for at blive involveret tidligt i spillet, og trække længere tilbage på banen, og der kunne han også bidrage. Ja, det er fint, men det er ikke det, vi har købt dem for. Ja, vi har købt Valis for at han skal ligge og bygge spillet op øh, bag os på midtbanen. Vi har ikke købt Valis for han skal ikke centralt i cirklen og diktere spillet der. Vi har købt Valis for han skal være kampafgørende på den sidste tredjedel. Det skal han blive igen. Hans øh, skudproduktion er gået ned. Hans øh, hvad skal vi sige, sidste banespil, øh, sidste tredjedel banespil er jeg har også mærket lidt. Han er stadigvæk den øh, en spiller med, med en del deep completion, som det hedder, altså det er afleveringer der bliver færdiggjort øh, tæt inden for for modstanderens mål men jeg savner, at han skal sættes meget mere i scenen. Jeg synes, han bliver låst i en position centrale i banen, og han kan jo tage sin marker på den her offensive, hvad skal vi kalde den, box midtbane, i søndags mod AGF, i hånden, og med Eftien, der sidder jeg lidt med følelsen af, at han vil utrolig meget begge veje, og bliver aldrig rigtig helt afgørende, hverken det ene eller den anden vej. Øh, og han har evnerne jo til at, at, at spille en fremragende, hvad skal vi sige, boksspiller også, men, men han skal ligesom finde ud af, hvor skal han lægge kræfterne henne. Og der synes jeg lidt, at den at han også har lidt en, en formkort, der, der trender en lille smule, af, i hvert fald i forhold til de forventninger, jeg har, man skal bidrage med offensivt. Mm. Hvad med Ohi? Øh, hvor ligger han henne i den her øh, skala? Jeg kan se, at det, det er også en spiller, som får lidt øh, kritik rundt omkring. PC. Jamen, det kommer an på, hvad man forventer af ham. Forventer, vi skal have, forventer man generelt, at man i Ohe skal have en spiller, som er nede og hente bolden, skaber spillet, med til at sætte de andre og det. Det, det, det er ikke det, han, han exhalerer i, og det er, det er bare for at kredse op og sige, hvad det er, vi skal have forventninger. Fordi så er det simpelthen ikke de forventninger, vi skal have til ham. Manden han snitter kontinuerligt stadigvæk en, en rigtig, rigtig pæn øh, skud, øh, hvad hedder sådan noget, produktion. Han kommer til statistisk set, kan vi sige. Men altså han har, kommer til de afslutninger, der skal til. Han øh, kommer for at generere noget expected goals, det vil sige, han kommer i afslutningspositionerne. Hans, hvad skal vi kalde det, øh, hans utur lige nu, det er, at det er, øh, sagt med en anden, med en cliche, jamen, så er det stolpe ud frem for det målende. Og der, hvor man så måske så bliver udskilt i den position, det er jo sådan, at når det stolpe ud, jamen, så scorer han ikke. Jamen, hvad laver han så? Jamen, så kigger man på, hvad, hvad andre spillere måske bidrager med. Og så er det jo klart, at, at der, man kan få fristet til at give ham på poklen for det. Men jeg synes, det er, det er forkert, øh, i hvert fald i den her scene, at øh, det vi skal have frem, det er skudproduktionen i feltet. Det leverer han stadigvæk. Så, øh, så nævnte du tidligere, at du var ret begejstret for, for Vas- og Bell-kombinationen inde på, øh, på midten. Kan du, øh, kan du uddybe det lidt, og eventuelt. Øh kommer Mathias Greve jo også tilbage. Hvad er det så for et dilemma, Jesper Sørensen står i? Jamen det er jo næsten det, altså det, er jo det dilemma, han et eller andet sted har stået i hele foråret. Det er, hvor skal Vas spille hen, og, eller hvem skal Vas parre sig op med? Øh, der er ikke nogen tvivl om, at Vas, han er... Altså Bill og Vas, som jeg sagde før, de, de nyder godt af hinanden. Øh, og det er lidt... For, for ligesom at ja, forstå, hvorfor de nyder godt af hinanden, så må vi kigge ned på rollefordelingen. Øh, Bill, han øh, har mange gange været den dybeste af dem hvor han ligesom har været den, der har bygget spillet op, øh, og så den anden, øh, og det er jo så i det her tilfælde Vas, men han har været den her, der har ligesom kunne vi siger, udvikle det, gøre det mere aggressivt. Vas han er rigtig dygtig til at søge øh, den øh, aggressive aflevering, kalder jeg den, altså den aflevering, som, som gør, at modstanderen skal reagere frem for at øh, agere. Øh, og det er ikke, misforstår mig ikke, det er ikke sådan, at Bell ikke kan finde, finde at spille bolden fremad, øh, det er bare Vas han jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, for har den her quarterback-fod, øh, hvor han kan strø boldene øh, i en mere varieret grad øh, fra højre mod venstre øh, i forhold til det. Hvor man, hvis man ser på, øh, hvis man hiver greve ind i ligningen, en greve, han er en spiller, der, der rigtig gerne, meget gerne vil, vil, han udfordrer gerne, han driver bolden frem med fødderne. Han er jo ikke den optimale spiller, han ligger bag os på midtbanen i forhold til at, at, at ligge og cirkulere spillet. Omvendt er han heller ikke den spiller, der strører de her lange afleveringer som vas om så Det er ikke en kritik af Greve. Det er bare, at han bringer bare noget Han flytter bolden hvad skal vi sige, med løb, end han gør, lige end, end han gør med i forhold til passningerne, som vas for eksempel gør. Og hvad så med øh, Christian Kabis? Han kommer jo ind og leverer et super godt indhop mod AGF, efter, vi ikke har set ham nærmest hele 2023. Og må vel banke på os? Øh, sådan for alvor? Jamen jeg, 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 jeg synes det, jeg er helt enig, øh, fordi Kabis kommer ind, udover at han jo trækker to advarsler til AGF, øh, så han arbejder han stærkt begge veje, han har pæn passningsprocent, han får afleveret godt, han arbejder i øvrigt for, er jo med til at lukke AGF ned i en periode af kampen, hvor man jo tænker, at det her det, det kan ikke blive ved med at, at, at gå godt. Jeg tror, at ulempe, det er, øh, det, han skal satse på, at Brøndby skal spille med en flad træmannsmidtbane, hvis han skal på øh, lige her nu. Uh, han er optimal i den i sådan yderste uh, af tre på en midtbane hvor uh, han ligesom kan arbejde boks til boks faktisk på en eller anden måde så man vil man sige uh, Eftien og ham er jo på en eller anden måde gode boks til boks spiller begge to, så de vil egentlig trives måske på hver side af en central midtbanespiller men problemet er altså bare at den central midtbanespiller har Brøndby så ikke lige nu, så, som, som kan komplementere de to, så det er en hovedpine Jesper Sørensen han står med lige nu mm. Og øhm, så lad os, øh, lad os gå til øh, det der venter på søndag, nemlig Randers. Øh, ja, altså nu blev jeg, jeg, jeg vi vandt vi vanske, at sidst at vi mødte dem øh, Simon Hedlund skudt på hovedet over i Randers så vi jeg husker vi når vi var 3-2. Ja det, var, to, ja, det var i hvert fald, hvor det var en, en noget, det var noget med, at han hættede, hættede han ikke ind i hovedet på en, eller var det var det, var Ej, det det var, chimpe, det oh, var det, det var stille det var tæmpe, ja. det var sejrsmål, det var, var, der kom den ja. vej igennem. Øhm, men, men hvad bliver det her for en, for en fodboldkamp? Hvad er AG, AGF, skulle det Hvad er Randers øhm. for en type modstand? Åh, oh, ja, det, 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 var, det, var, det var en slet skjult sviner, <laughs> Can we play you every week? <laughs> <laughs> ja. Øh, jamen, hvad er Randers for en størrelse? Det er jo, som jeg har, som jeg har sagt i, i et andet medie på et tidspunkt, men Randers, det er sådan, de er rigtig gode til at være, Æh, hverken gode eller dårlige Æh, de er rigtig gode til at, at, gøre, at spille nulsumskampe, altså de er rigtig gode til at, øh, til at spille øh, kampe der balancerer på et knivsæk og så har de så kvaliteten der afgør det og de også, i visse tilfælde har de også den nedvind øh, lad os kalde det det, som gør at, at tingene siger på deres side, men omvendt er det også lige så meget et hold som også godt kan tabe øh, de kampe, fordi de simpelthen spiller tætte kampe det er jo et klassisk hold øh, med to, øh, har, har i hvert fald været ofte, med to indadgående kanter, som, som går ind og, og fylder midtbanerummet op, øh, og så lader bakkerne komme udenom. Øh, det er, jeg forventer et eller andet sted, at, at de vil jo nok forsøge at begrænse Brøndby's centrale opspil, og så lade Brøndby køre på siderne. Øh, så et eller andet sted er det jo en klassisk, og så kan man sige, det, det er jo ikke særlig overraskende. Uh, spørgsmålet er altså bare, hvordan Brøndby løser det, om man vælger den samme AGF-løsning, eller om man forsøger at gå, gå over kanterne i stedet for. Jamen, hvad tror du? Hvad vil du gøre, hvis du var Jesper Sørensen? Jeg vil, uh, jeg vil se og se og holde op med at eksperimentere alt for meget, alt for bredt. Nu uh, havde han lidt op at vende i starten. Nu kan vi, vi ikke ud. bare gå tilbage til at spille den der 4-2-3-1, som vi gjorde i de første par kampe? Det er det, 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 som jeg gerne vil. Æh, fordi man kan se, om du kalder en 4-2-3-1 eller 4-3-3. Det, det afhænger jo lidt af spillet, spilsituationen på banen, spilletiden du vælger. Jeg synes, det var, den var bedst udformet, som vi så den i starten. Valdis kom til sin ret på venstre siden. FDN arbejdede meget bedre end Central. Jeg synes ikke, han er lige så god, når han skal for meget ud mod siden. Æh, Hedlund var jo forfærdelig mod AGF. Æh, de stillede jo den her 4-2-2-agtige opstilling. Øh, og jeg synes ikke Hedlund fik nok ud af det centralt overhovedet øh, og jeg vil gerne se Jesper Sørensen lidt mere finde en ramme og lidt færre øh, variationer af hvem der spiller hvor og ligesom sige okay nu, nu kører vi den her ind øh, hvem han så skulle vælge det er igen der er nogle bærende spillere som skal på plads og så må der ligesom være brødkrummerne de, de resterende de slår sig om hvordan øh, ja hvordan vil du så øh, stille op Mensa Vinter eller tjempe? Jeg synes, det er, det er svært, fordi jeg synes, øh, jeg synes, det er vinter. Ja, han smider mange afleveringer væk øh, op ad banen i, mod AGF, men det er jo et hold udfordring, fordi det simpelthen, altså, han havde jo ikke en jordig chance for at finde ledespillere. spillere. Brøndby var fuldstændig øh, kys ned under gulvtæppet i et meget aggressivt mand-mand-spillende øh, A.F. AGF-hold. Øh, når det så er så sagt, så vil jeg også gerne se et hold, hvor man siger, hvis, hvis, altså, jeg, jeg, vil gå med Tjempe, øh, og det gør, vil jeg gøre den årsag, at jeg håber sådan set, at Brøndby henter Frederik Vinter til sommer på en permanent aftale. Så kan han spille bagefter, når han er blevet så, på jamen, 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 prøv at høre, det, det, er sådan set der, jeg er. Fordi Tjempe, han har, han har spillet så solid en kamp, altså kamp, øh, sæson. Mm -hmm. øh, han er, det er jo ikke fordi, at han er helt ueffen på bolden. Øh, du har øh, i hvert fald mulighed for at få nogle gode boldspillere ind på den centrale midtbane også. Jeg vil, jeg vil være lidt ked af, hvis Tjempe skulle se sig selv overfor, for fordi jeg synes, at Lausen en must play. Uh, jeg synes slet ikke, det er til diskussion, uh, og han skal spille. Uh, så spørgsmålet er så bare, hvem der skulle trække det, langt, det korte stå, og der går jeg altså lige nu med Tjempe, med især fordi den fart, han også tilbyder i bagkæden, gør, at Brøndby kan tillade sig at stå højt på banen og presse spillet frem, der hvor vi er mest interesserede i bolden er, og det er på Randers uh, sidste tredjedel af banen. Jeg sætter resten af holdet hurtigt. Lauritsen, Sebulonsen, Vas, Bell, Valis, Evian, Kvistgaard, Ovi. Ja, altså jeg synes, vurderet på, at Hedlund havde en dårlig kamp mod AGF, så øh, altså om det er ham, eller om det er Kvistgården, jamen der må, må den falde ud til Kvistgården i forhold til et par, et par fine præstationer før, før karantænen. Så den, den, den kører jeg ind på. Den kører du. Godt Kasper, jamen så er vi noget øh, til vejs ende. I næste uge skal vi tale øh, standardsituationer, fordi Jesper Fribær, han har sendt et spørgsmål til os om, hvor det, hvor, hvorfor pokker vi holder alle mand tilbage, når, når modstanderen har hjørnespark. Så det er noget, vi kommer til at tale om i næste uge. Fribær, vi er på den. Og øh, tak til dig Kasper, fordi du var med. Selv tak. Tak til vores partner, Format Biograf, og jer i 3.dk's venner. Du har bollesparkkåben klar, det er det godt, ja. Kasper, forberedt til uh, søndag. Vi er tilbage med mere halvrummet igen i uh, næste uge, så uh, vi ses, eller vi lyttes ud.